I dag vil jeg vise nogle opgaver fra julekalenderen den 7. december. Hvis du ikke allerede kender til, hvad Planet Peanut er, så er det et firma, der har fået nogle penge til at kunne lave en app, der gør det sjovere for elever i folkeskolen at lave matematikopgaver. Den første opgave, jeg fremhæver, det er den her. Der står 6,5. Vi har altså 6 hele, og så en halv i brøkform. Og opgaven her går ud på at finde ud af, hvad er den oprindelige brøk? Og det skal ud med at være, det er en uægte brøk. En uægte brøk, det er, hvor tælleren er større end nævneren. Og måden at finde ud af det her på, det er, at man tager vores hele tal, som i det her tilfælde er tallet 6. Det ganger man med nævneren, som i det her tilfælde er 2. Derefter så lægger man tælleren til, i det her tilfælde 1. 6 gange 2 gange 1, det giver så vores tæller, og det kommer til at se ud som følgende. 13 halve. Der er rigtig mange opgaver i den her type, selvfølgelig ikke med 6,5 hver gang, men lad os sige, der stod 4 tredjedele, eller 4 1/3, så skulle man så tage 4 gange 3 plus 1. Den anden type opgave, der er i dag, det er, hvor du har den uægte brøk, og skal lave det om til et blandet tal. Her har vi fået at vide, hvad den sidste del er, så vi skal bare finde det hele tal. Og det er egentlig bare et divisionsstykke, så vi tager tælleren, dividerer den med nævneren, hvilket faktisk er det, der står, 17 divideret med 2. Det regner vi ud. 17 divideret med 2, det giver 8,1 eller andet, og så runder vi så ned. Det vil sige, at resultatet her er altså 8. Havde der stået 19 halve, så havde det været 19 divideret med 2, som havde givet 9,1 eller andet, altså 9 hele. Så her finder vi ud af, hvor mange hele har vi, og det er det tal, vi skal taste ind. Den sidste type opgave, jeg vil fremhæve, det er den her. I det her tilfælde 3/6. Og så skal vi finde ud af, hvad af de her 3 regnestykker, det her kommer fra. Så vi får altså resultatet, og skal finde regnestykket. Når det er, man lægger brøker sammen, lægger man aldrig nævneren sammen. Så her kan vi altså hurtigt udelukke C, så vi har mulighed A, B og D tilbage. Det kan aldrig blive 1 i nævner, eftersom vi ikke skal lægge nævneren sammen, så den kan dermed ikke give 6. Når det er, vi kender nævneren, så skal vi så lægge tællerne sammen. Og her, når det skal lægge sammen, skal det give 3. Så vi lægger altså det øverste sammen, og 3 plus 3 plus 3, det giver jo 9, så A er altså udelukket. Vi kan også hurtigt se, at D er udelukket, fordi der har vi jo 1 plus 1 plus 1 plus 1, som giver 4. Og 4, det er ikke 3, hvis nogen skulle være i tvivl, så dermed er den også udelukket. I B'eren har vi 1 plus 1 plus 1, det giver 3. Resultatet er altså 3/6 her. B'eren er det korrekte svar. Den her type opgaver er der en del af.